Jeg mødte en styrmand nogle dage efter, gående ned i byen i en S-vagttrøje. Han gik sammen med lidt rankryg, og det kan jeg jo godt forstå. Den 20. august 1990 blev beboelsesriggen Vest Gamma ramt af en kraftig storm med bølgehøjder på 12-15 meter. Riggen blev svært beskadiget. Tre mænd i dragterne og sætter båden og sejler over til platformen for at hente den første gruppe. I alt 49 besætningsmedlemmer sprang i havet, hvor Fast Rescue Boats fra S-vagt ventede. Vi har fået båden op der 5. gang, og de hang langs siden. Og så mangler vi lige tilbagemelding fra de sidste, der var fra. For det flød i vandet, så der må jeg sige til elev der, så må I skulle afsted igen, for så må du vente med den smøg der. Der var ikke nogen af os, der på det tidspunkt anede noget som helst om, hvor mange folk vi havde reddet, hvor mange ture vi havde været ude, og hvor lang tid aktionen i det hele taget havde taget. En af de ting, jeg kan huske, det var, at vi samlede en kvindelig radiooperatør op. Og der står hun simpelthen dernede og siger, red mig, red mig, red mig, mens vi står inde i skibet, nede i receptionen. Og jeg må ryste hende for ligesom at få hende tilbage. Så. Men hun var temmelig meget ud af den. Hun har været drevet væk alene. Samtlige besætningsmedlemmer fra Vest Gamma blev reddet op af havet. Langt de fleste blev reddet op af S-vagt. S-vagt Omega bjergede 30 personer, og Protector bjergede 16. Det var en dejlig fornemmelse, at det hele var gået godt. Og hvad skal man sige, det er uvurderligt for et firma som os, og at sådan en redningsaktion, den lykkes. Ingen er kommet til skade. Jo, der var en pige, der brækkede en finger. Den har hun forhåbentlig fået gået godt sammen igen. Stemningen i firmaet efterpå, det var faktisk høj. Jeg ved, at hver gang man mødte nogle af de andre og så videre, det var også og så videre der med. De var virkelig stolte af sig selv, hele besætningen. Ja, man selv lidt inklusiv måske. S-vagt modtog meget anerkendelse for indsatsen ved Vest Gamma. Blandt andet tildelte Leith International Conference i 1991 S-vagt den anerkendte Offshore Safety Award.